Hej, jeg hedder Thomas Jacobsen, og jeg er teknisk chef her hos Ambrosio Danmark. Vi importerer de her fede robotplæneklipper her fra Italien gennem Zucchetti, som producerer de her robotplæneklipper. Og i dag vil jeg gerne tale lidt omkring den her 20ZR. Den her 20ZR, det smarte ved den er, at den kan køre helt uden kantledning. Men alligevel så bruger den ikke GPS-signal, som vi ellers ser andre konkurrerende mærker gøre. Den her robot, den scanner simpelthen græsplænen ved hjælp af en radar, der sidder her. Og derved kan den se, om den kører på græs, eller om den er ramt ud til en flis eller en kant, en hæk eller sådan noget. Så den kan simpelthen orientere sig på den plæne, den kører på. Så det er rigtig smart. Det er en smart og en klog lille robot, der er programmeret med kunstig intelligens til at kunne klippe din græsplæne uden kantledning. Den her robot her, det er den vi har på markedet nu her cirka 1,5-2 år. Og med gode resultater. Selvfølgelig skal haven passe til robotten, så den kan finde rundt i tingene. Men der er også super mange haver, hvor det passer lige perfekt med sådan en 20ZR her. Jeg skal bare vise jer nu her, hvad der er sket her til næste sæson. Altså til 2024, der er sket en opgradering på 20ZR. Det er jo den her version, vi kender her nu, hvor der sidder en græsradar, der kigger nedad her. Den kigger nedad og ser, at den kører på græs. Og hvis den kommer ud fra græsplænen, så vender den om. Der sidder 2 radarer her, der vender fremad og kigger fremad. Og den sørger for, at den ikke kører ind i ting. Altså hvis du kommer gående på plænen, eller der er et hus eller et eller andet, at den så registrerer det. Det nye her i år, det er den her fælder. Der er sket noget her. Den har stadigvæk sin græsradar her i midten. Og den fungerer super godt. Græsradaren den bliver ved med at blive klogere og klogere for hver opdatering, der kommer. Så kommer der mere og flere algoritmer ind, som gør, at den bliver klogere og klogere til at kunne genkende græs og andre ting på plænen. Så det er stadigvæk det samme her med græssensoren. Men de andre sensorer, jeg ved ikke om I kan se her, der sidder her og her, det er ultralyd. Så fra før, hvor det var radar, der sidder her, så er der kommet ultralyd nu til at kigge fremad med. Og ultralyd, det er måske lidt mere præcist end radar er. Så den lidt mere præcis kan egentlig måle afstanden til tingene, og lidt mere sikkert kan måle afstanden, så den ikke kører ind i ting. Desuden så har den altså fået heroppe 2 ultralydssensorer, der vender nedad. De sidder lige foran hjulene, kan du se her. Så der sidder 2 ultralydssensorer, som kigger nedad på græsplænen her. Og hvis der er et eller andet, hvor robotten kan falde ned fra ude i haven, jamen så stopper robotten op og vender om derfra. Så det sikrer altså, hvis du har et sted, der kunne være til skade for robotten, en kant, hvor den kunne falde ned fra, så registrerer robotten det altså selv og vender om. Så skal man ikke være bange for, at robotten går i stykker der. Så fremover, så vil en 20ZR simpelthen, den her fede base her, så vil den selv kunne registrere, hvor den kører på græs. Den vil kunne registrere de forhindringer, der er ude i haven, men den vil også kunne registrere, om der er noget, den kan falde ned fra. Det kan også være dybe huller i plænen. Hvis de er mere end 5 cm dybe, så kan den registrere det, og så undgå at sidde fast i det. Så det er altså en virkelig fed robot, vi forventer os rigtig meget af. Men ellers som sådan, så ligner den jo den tidligere version, vi havde på markedet. Så resten af robotten ligner sig selv. Klinge og klingeafskærmning. Alt sammen. Og forhjulene med kuglelejer. Det er det samme. Men hele fronten heroppe, alt det her system, det er selvfølgelig nyt. Og så kommer der hele tiden også nyere og smartere software også til robotterne. Så hvis du har en have, hvor du ikke gider have en kantledning, hvor du bare gerne vil have robotten til at være smart og kunne klippe rundt, og selvfølgelig skal det passe til forholdene. Hvis du har en flad flisekant ud til en tæt hæk, eller at der er nogle kanter, der er minimum 15 cm høje, så den kan se dem, jamen så passer en 20ZR sikkert rigtig fint til din have. Så prøv at snakke med dine lokale forhandlere ellers. Den nye model her, det bliver en helt ny model,
Fordi den tidligere, den hedder 20 ZR, bare den fra 23 og 22. Den nye model her fra 24, den kommer til at hedde 20 ZR Evolution. Så den får også et nyt navn. Men det var bare det for nu af. Jeg håber, du har nyt at følge med her, og prøv at se, om du kan få den demonstreret ud ved din lokale forhandler, eller når sæsonen starter her i 24. Ha' det godt. Hej.